lige nu der er jeg i gang med at skal til at lave en intro-video til Paradise. Så nu er det her dit sted. Ja. Det er din bar, og det er din omgivelse. Det er dig, der ejer det her, og den skal du ligesom, det skal du ligesom vise i de her billeder. Okay. Jeg er lidt nervøs. Det er første gang, jeg er på kamera. Så det er vigtigt, at gøre det godt. Tjekke dame ud. Du kan også godt lige komme ned, for vi vil gerne se den der flotte krop. Vi prøver bare lige lidt. Ja, bare. Jeg synes ikke selv, jeg er god til at være foran kamera, men jeg elsker at lege med det her, når folk tager bedre, og ja, tage det, som det kommer. Jeg tænker på, om jeg kommer til at fremstå godt og lege, men igen, jeg tager det lidt, som det kommer, så håber jeg at få en fed oplevelse ud af det. Men altså, vi har jo lidt planer for dig, og jeg har jo fået nogle historier, nogle taglines, altså nogle højde, altså noget fortælling om, hvem du er, og hvilke billeder vi gerne skulle lave af dig. Ja. Og så, jeg ved ikke, om du kan spille skak. Men vi har det, lige... det kan jeg godt. Jeg kan lige de nødvendige moves der. Ja. Men, det er heller ikke vigtigt, for det, vi prøver bare lige at lave et symbol for, at du er taktikeren. Okay. Det er lidt det, vi har indtryk af. Okay. Selvfølgelig er det altid vigtigt, at man ser godt ud på optagelserne og introen og sådan nogle ting. Det vil man da gerne, men nu tager vi det, som det kommer, så håber vi på det bedste. Du kører træen, kan man se. Det kan jeg finde ud af i hvert fald. Om du kunne et eller andet stå på hænder, eller du kan lave et eller andet. Vi har jo ikke rigtig nogen træningsredskaber her. Jeg kan klappe tre gange. Så får du... Jeg laver en armbøjning og klapper tre gange. Okay. Det er så om du virkelig spiker øjne til kameraet. Læg og kig ud mod havet, når du shaker nok. Jamen, det har været skide pisse hammerende sjovt. Og gutterne der, de gjorde det sgu godt. Bare giv den gas. Selvtillid. Charme. Sådan der, Arne. Jeg har ikke prøvet det før at stå foran sådan en kamera. Og så ja, alle de ting, og man skal have ændres på hele tiden. Og de mener aldrig, man gør det godt nok. Men jeg synes, det var pisse hyggeligt. Når jeg går ind foran dig, så svinder lyset. Den største udfordring har nok været, at man skal smile, og så samtidig med øjnene, hvor man i hverdagen måske ikke tænker så meget over det, men hvor på kameraet det betyder meget for, at man får et godt billede. Det har været en oplevelse. Det er ikke ligesom de sædvanlige selfies, jeg tager ud på toilettet i hvert fald. At være på sådan en fotoshoot her, det er anderledes at være vant til. Varmere end at være vant til. Og mere pressende end at være vant til. Og jeg er storsveder lige nu. Det er noget andet, end når jeg er nede i fitnesscenteret. Det er noget helt andet, der bliver brugt her i hvert fald. Selvom jeg skulle løfte bjælker og lave armbøjninger. Det jeg mest har lyst til, det var egentlig bare at hoppe i vandet. Men fotosyvende, det var rigtig sjovt at prøve i hvert fald. Du sidder ved en computer, ikke? Så klik her, så er der masser af mere lir. Klik nu! Hvis du er på en tablet eller på en mobiltelefon, så hop ind på vores app TV3 Play. Men lige nu, så er det altså her, kammerat. Klik! Der er masser af godt. Hallo, kom nu. Klik.